Er mindfulness noget meget sådan alvorligt? Altså kan man gøre det forkert? Det er absolut ikke nødvendigt at være alvorlig. Man må gerne være alvorlig, hvis det er ens natur, eller hvis man synes, at man har spørgsmål, som kræver en vis alvor. Og de fleste spørgsmål kan vi også svare på, fordi der er et stort videnskabeligt belæg for, hvordan mindfulness virker på sindet og på hjernen og på kroppen. Men det er absolut ikke en nødvendighed for at lære det. Man kan sige, for at lære det kræver det, at man er nysgerrig og åben for at afprøve og erfare. Og har man kritiske spørgsmål, så er man også velkommen til det. Ja. Så man kan ikke helt gøre det forkert, tænker jeg. Det kan man ikke. Man kan sige, man kan gøre noget, som kan man sige, trækker lidt fra i forhold til effekten. Men der er ikke noget, der kan gøre forkert i den forstand, at det erfaringsgrundlag, der gør, at man bliver bedre og bedre, og det bliver nemmere og nemmere, der vil det være helt naturligt, at man engang imellem gør noget andet end det, som er det, man helst vil gøre. Eksempelvis er det tydeligt en myte, at man ikke må have tanker, når man sidder i stilhed og mediterer eller laver mindfulness-øvelser. Og tanker opstår. Så når man begynder at erfare, at det ikke er noget, der er forkert, at der opstår en tanke, men at det er naturligt, så begynder man gradvist at blive bedre og bedre til at abstrahere fra det, og være til stede, samtidig med, at der kan være tanker, og alligevel blive mere og mere stille og nærværende, og samtidig aktivere den oplevelse af velbefindende.